Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille noget My Dream Setup, så starter egentlig bare med at få lavet det. Nu er der rum her. Jeg tænker, jeg tager den. Nej, så stor skal det ikke være. Jeg skal lave et lille gaming værelse i dag. Boom, der. Og vindue der. Nej, ved du hvad? Vindue. Der. Godt. Super. Okay. Lad os starte med et skrivebord. Jeg tænker, vi prøver at holde det sådan, det ser nogenlunde billigt ud. Skal vi have noget gaming halløj? Sætter vi den her op? Nej, prøv at vente. Vi sætter den her op. Der. Den her op. Der. Musemåtte. Der. Nå, ja. Hvad kan jeg ellers lave herinde? Jeg kan jo gøre mit gaming setup færdigt. Jeg kunne sætte... hvad for en computer skal vi have? Skal vi have... Hvad vi skal have? Dig på. Der. Vi skal have... Ved du hvad? Så har bare den der. Så skal vi bare have en mus. Det bliver den der. Den bliver sat der. Nå. Jeg vil lige hurtigt sætte nogle billeder på de her ting her. Og så vender jeg tilbage, når jeg har gjort det. Så fik vi sat nogle billeder på. Så skal vi bare have fundet os en computerstol. Vi skal bare have os den der, tænker jeg. Så er det fint nok ud. Jo. Så tager jeg bare det. En. To af dem deroppe. I må lige kommentere nede i kommentarfeltet, hvad I vil se mere af her på kanalen. Så jeg kan lave det, I gerne vil se. Hvad skal vi ellers have? Skal vi have sådan... Jeg prøver bare at lave børneværelse her. Lidt lækkert det.
det er børneværelse, vi skal have. Et gaming setup mere. Bare på den anden side. Okay. Så skal vi lige hurtigt have kostet nogle computerdele op. Den her behøver ikke 2 skærme. Den har... Det er faktisk en af dem, der spiller med det her. Men selvfølgelig computeren skal vi også have. Det bliver den der. Jeg ved du, at det bliver simpelthen lige vendt om. Der er der. Der er der. Du bliver lige... Nej, ved du hvad? Få lov til at komme derhen, så I kan få den her op og stå der. Så skal vi bare have den her hen lige på, og så med det her der. Så skal vi bare have en stol der til. Nå, det kunne være, at vi skulle give ham en mus. Få tændt for alt det her. Og så tænker jeg, at han får en laptop. Nej, ved du hvad, han får bare en stol her, og så... Nå, alle sammen. Det her, det blev det endelige resultat af rummet. Så jeg håber, I vil tage godt imod den her video. Og så håber I vil like og subscribe. Kommentere, hvad I vil se af videoer på YouTube-kanalen. Af spil. Ja. Husk også at gå over og abonnere til den anden kanal, jeg har. Og så ses vi i næste video.